Hvad? Så kan vi ikke komme videre i bil? Nej, vi skal derned. Hvor langt er der? 1,2. Men der er 3, der er væltet. Det er fandme hellbilly. Så det er på med tasken. Ned til søen. Noise film. Endnu et fucking afsnit. Jeg har fået en ny task. Lad os snakke om, hvad der er i den. Okay, kaffe. Det skal vi lige at få, så vi kan starte videoen. Har du fået, Nick? Jeg vil godt have. Jeg skulle også gerne lige have lidt. Du får lige lidt. Få lidt varm. Ja tak, ja tak. Yes. Kaffe ude i naturen, det er fandme godt. Det burde man jo starte sin dag med hver dag. Men det har man ikke tid til, når man arbejder. Men i dag vil jeg vise lidt, hvad jeg har i min task. Og den nye task, jeg har fået, den har virkelig plads til alt muligt godt i. For det første så har jeg mit kamerahus, mit Sony A7 III med min Sigma optik på Art 24 mm og et lille batterigreb. Og selvfølgelig en rem fra Barton af. Det er virkelig et godt kørekamera, det kan sgu det hele. Og så har jeg altid med en 50 mm med Sigma Art, fantastisk skarp. Selv, altså når man kører på Sony-kameraet, og man er nede på en blind 1.4, så står det helt knivskarpt. Det er fantastisk, hvad det kamera kan. Jeg bruger den ikke så tit, men min zoom-optik 70-200, det sker, at jeg bruger den, når jeg er ude at skyde modeller, eller ude i skoven, eller whatever. Den kan noget, men det er ikke så tit, jeg bruger den. Så har jeg en lille bog med, og det er egentlig lige så meget til, at når jeg er ude at køre på arbejde, så skriver jeg kilometer ned i, som en revisor kan se, og jeg kan trække det fra alt det der. Så det er derfor, jeg holder den manuelt, og ikke på en eller anden app. Men alle siger, at en app den kunne man også bruge, men jeg kører den her i. Jeg har altid lige et godt point and shoot med. Det er mit Yashica T3D. Det er også et fantastisk godt point and shoot kamera. Og ja, til mit skæg. You know, hvis nu man får lidt for meget vind i skægget, eller det ser lidt grimt, og du skal ind til kunden og ser lidt pæn ud, så kan du lige tage den her fine en her. Og hvis jeg løber tør for film, så har jeg lige sådan en lille fin en her med. Nu skal jeg se. Jeg tror, det er en sort-hvid film. Yes. Nick. Han står om bag kameraet. Jeg har også noget andet med. Det er der fandme også plads til. En fin øl. Inden at vi lige åbner den her fine øl her, så tænker jeg faktisk lige at lægge alle tingene op på det her bord her, og så lige skyde billedet. Så har jeg lige fået lagt tingene op, så vi skyder det billede, så vi kan få det ud af verden. Så lån lige det kameraet, ikke? Tak skal du have. Okay, hvis I er lige så meget op at køre over den her task, skal I nok ikke. Hvis I ikke har set den før. Men så kan man simpelthen have kørt den ind på en hjemmeside, det her Trend Hem. Og jeg er sygt glad for den. Jeg kan virkelig have mange ting i den. Så fuck det. Noise film udefra. Ses næste gang. Nå, vi glemte jo helt den her øl her. Min fine øl. Den har vi ikke glemt. Nej, det har vi ikke. Hvad med at skyde mig? Øj, det var han. Kork. Nå, hvad, Nick, skulle du ikke også lave en video i dag? Det er vi nok nødt til. Det gik hurtigt, det her. Ja. Men, men den kommer så senere. Hvor lang tid skal de regne med det? En uges tid. En uge? Ja, okay. Vi har også andet at foretage os. Ja, ja, vi har masser af arbejde. Så hold jer til, og min uge kommer Nick med en video. Uden mig.